er det lykkedes videnskabsmænd at klone aber, og det er første gang, at primater er klonet. De kinesiske videnskabsmænd har brugt den samme teknik, som frembragte det første klonede dyr, fåret Dolly, i 1996. Men det betegnes som en teknisk bedrift, at videnskabsmænd nu har klonet den første primat, fordi det kan åbne døren for at kopiere mennesker. Det er en meget stor